Ny demokrati er et parti, som er baseret på en ny ideologi. Ideologien tager højde for de forskelle, der er internt i de etablerede partier. Og så tager du også højde for den forskel, der er på, hvad Folketinget ønsker og hvad befolkningen ønsker. Ny demokrati vil benytte de teknologiske muligheder, der er til rådighed i år 2010. Vi ønsker folkestyre suppleret med elektroniske afstemninger. Kernen i vores nye ideologi er et elektronisk andetkammer. Det bliver der forklaret om senere i de links, der er under. Men i hovedtræk kommer det til at foregå på den måde, at når Folketinget laver love, beslutninger og EU-direktiver, så skal en del af befolkningen godkende det elektronisk i det elektroniske andetkammer. Så får man en befolkning og et folketing, som er i balance med hinanden. Ny demokrati ønsker folkestyre suppleret med elektroniske afstemninger.